Halløjse, folks. Velkommen til Mr. Fortunes YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Fortune. Og whoop, whoop. Vi skal have en lille random vlog. Jeps, det er lørdag formiddag lige nu, og jeg har lige bevæget mig over i sofaen. Her der er der lige en stor kasse, som vi har valgt at gemme, fordi på et eller andet tidspunkt, der skal vi nok flytte. Og så for at spare lidt på de her flyttekasser her, så når man får store varer hjem med en stor kasse, så gemmer vi den, samler den, når vi så skal flytte en gang. Så det er sådan lidt derfor forklaringen er. Den her lejlighed, den er sygt dumt indrettet, så det vil sige, jeg har ikke rigtig nogen steder, hvor der er sådan, vi kan opbevare sådan nogle ting. Så det kommer til at se lidt sjovt ud, med at det ligger bagved. Også ligesom tørstativ, der ligger herover. Den skal gemmes der, for ikke bare stå midt ude i det hele. Så det er sådan lidt... Sådan ligegyldig viden, ligegyldig info. Jo! Nej, men dagen i dag, den går som set stille og roligt. Vi brugte noget tid i går på at få rullet lidt op, så det skal vi ikke sådan rigtig tænke på i dag. Men ellers, det hovedtingen, der sådan sker, det er, at Promic, han skulle gerne komme forbi. Han er nemlig til NPK i den her weekend. Og så var det, som han sagde, at imens der ikke sådan sker det vilde dernede, så vil han da godt lige kigge op, fordi han skal lige hjælpe med noget adskilning af en gammel bil, som vi var så uheldige at få fat i. Og så simpelthen over i en anden bil, som vi har købt, som vi skal bruge. Så det skal vi op og kigge på. Og ja, så ellers så skal vi have fundet ud af, hvad vi skal have æde. Når det er sådan, det er lørdag, så holder vi lidt sådan en cheat day. Fordi vi prøver sådan at spise sådan meget sundt i løbet af ugen. Men når det er lørdag, så snyder vi. Og sådan det. Jeps, men lige nu, der skal der lige slappes lidt af. Jeg har fået hældt noget kaffe op. Bum, og så skal der ellers bare lige chilles lidt ud, finde ud af, hvad Promic, hvad han havde tænkt sig, hvad tid han kommer. Og så må vi se, hvad det bliver til, fordi at bilen den holder i den anden ende af Struer. Så det vil sige, at vi skal derop, når han engang viser sig. Så det bliver meget spændende. Ellers, så er der faktisk lidt nyheder. Jeg er på et prøvesamarbejde sammen med honky.dk, hvor der er sådan, at jeg har fået nogle rabatkoder af 200 kroner. Til at give væk på min screen. Så hvis det er sådan, at du ikke ser min screen, men faktisk er lidt sulten en gang imellem, og der er altså lidt værd at se med. Derudover, nu når vi snakker screen, så har jeg faktisk også fået foræret 2 fribilletter til Jern e-sport LAN, og det er det her LAN, som mig og min kæreste, Promic, Julefar Place, The Old Total Zombie, Downborn, som er nogle mods på min chat, De kommer med til, samt at Scarlett og hans Minelife crew, Minecraft-serveren, de dukker altså også op. Så igen, det er værd at se med en gang, Jørgen. Det er helt åndssvagt. Men ellers, så har jeg sådan set lige færdiggjort mit skoleforløb, som jeg har snakket om, at jeg skulle starte på her i januar. Og jeg venter faktisk bare på at skulle til en afstivningsprøvning her den 5. marts, så det bliver sygt spændende. Derudover så har jeg faktisk gået mig en arbejdsplads og en læreplads efterfølgende, når det er sådan, at der er lidt styr på min prøve og alle sådan nogle ting her. Og det er sygt nice, fordi at jeg starter faktisk allerede på mandag, hvor jeg så starter som noget ufaglært og skal faktisk arbejde med det, som jeg skal i lære som. Og så når vi lige kommer lidt senere hen, så laver vi den om til en læreplads. Hvorfor? Det er jo fordi, at der var en på min skole, der var så flink at gå ud og høre i virksomheden, om de godt kunne bruge en frisk mand. Og da de så sagde, ja, det kunne de faktisk godt, så skyndte jeg mig derud, og så siger, hej her, jeg kan I bruge mig? Og så, ja, så har jeg faktisk fået jobbet den vej. Så skud ud til lærlingen Niklas. Det må I meget gerne skrive ned i kommentarerne. Så det kan være, at vi er heldige, vi kan få ham til at se det, fordi at, jeg skylder ham tusind mange tak for at have sat det her op. Men i hvert fald, på mandag, der starter jeg, og jeg glæder mig sygt meget. Nu har jeg simpelthen sat her længe nok, så nu vil jeg tage og rejse mig op, og så skal vi finde på et eller andet sjov. Så fik jeg sådan set lige rejse mig op, og jeg vil til at sætte gang i noget 3D-print. Og det er fordi, jeg tænker lidt, hvis det er sådan, at man sådan har en lidt interesse for 3D-print, eller ikke rigtig ved, hvad det er, man gerne vil vide noget mere om det, så til Jerm e-sport, der tager Promic faktisk nogle af hans maskiner med, og er klar til at lave en masse print. Jeg kan desuden afsløre lige nu, der sidder han på sin live-kanal, 3DLive.dk, hvor det er sådan, at han prøver at printe en full-size AVP, altså 1-1, altså sådan en, ligesom i CSGO. Men det, jeg lige vil sidde og kigge lidt på, det er simpelthen at
simpelthen printe en del til en karambit kniv. Heldigvis så har jeg ikke lige den største printer. I kan se, den fylder ikke mere end det her. Så det vil sige, at jeg kan ikke lave den sådan i normal størrelse, men jeg kan lave en lille en, og så eventuelt så kan jeg bruge den som en unboxing kniv eller et eller andet. Men nu ser vi, om den vil, fordi den har drillet rigtig meget her på det sidste. Så lad os kigge på det. Okay, her der har vi simpelthen den første del, og den er simpelthen delt op i to dele, så det vil sige, at den skal ligge nede på pladen her. Det her, det er simpelthen bare et virkelig nice, lækker program, der viser, hvordan og hvorledes den vil komme til at ligge på pladen. Men jeg tror bare, at vi går i gang, og vi gør det faktisk sådan relativt hurtigt her, tænker jeg. Og vi bruger en raft for at lægge fint, super, og vi printer. Den vil tage 1,5 time, cirka. Okay, vi har sat den ned til en halv størrelse, cirka, som I kan se her, og som sagt, så er det altså den første print her. Så nu, det som printeren den gør her, det er, at den går lige hen og finder nulpunktet, og så er den ellers bare i gang med at printe. Okay, så er vi kommet rigtig godt i gang med 3D-print, og Promic, imens at jeg var ved at optage over ved 3D-printeren, der ringte han faktisk og sagde, at han var på vej. Han har fået 1 times søvn her til NPO, og har faktisk ikke fået noget morgenmad. Så derfor så tænkte jeg lige, vi laver lige en morgenkomplet til ham, rimelig hurtigt. Jeg har allerede sat kaffe over, den står og bliver brygget der, lige så fint. Så skal jeg ikke bare lige se at komme i gang. Jeps, det blev så lige hurtigt en morgenkomplet, og til at finish det off, så Sabrinas fødselsdagsbuket fra mig til hende, den sætter vi lige her. Fordi så ser det sådan rigtig hyggeligt og livligt ud, og så videre, og så videre. Jeg er i hvert fald godt tilfreds med den, hvis den lige lyder. Og fange lyset her. 2 rundstykker, noget ost, kærgården, noget mælk til kaffen, som man ikke kan se på blomsterne. Lige der. Og så ellers bare en Rosendal kaffekop og en smørkniv og et lille stykke, tallerken simpelthen. Det eneste jeg sådan set mangler, det er bare kaffen, men den står altså og er ved at blive brygget lige nu. Så nu er vi klar. Så er Promic simpelthen ankommet. Han fik lige noget rundstykke i fjæs, og han ligger og kører her bag os. Så det er jo sådan set cool nok, men i hvert fald, vi skal på vej op til, hvor den anden på 17 holder. Og så skal vi lige have pillet den lidt ad, og så lige have sat nogle af delene på den her Peugeot her. Det er jo 2 Peugeot 206'er, som vi er i besiddelse af lige nu, så det er jo sådan set super. Og det skal helst gøres det næste uge, fordi der kommer skrotmand altså og henter den ene. Så det bliver meget spændende. Men ja, skal vi bare se, hvordan det er. Jep, så er vi ankommet. Og som I kan se her, den nye Peugeot 206, som vi ligger og triller rundt lige nu. Og den gamle her, og lad os lige prøve at se, om vi ikke har en gut, vi kender derinde. Goddag. Hey, Broms. Jeg bruger lige mine gamle skills. Yes, de er rigtig gode. Men det, som vi sådan set skal, det er, at vi skal have kigget lidt på den radio her. Og så var det lidt meningen, vi ville have haft den her alugearknop her pillet af, men den er vist limet fast, så det må vi skyde en hvid pil efter, desværre. Men ellers, så er det sådan set bare noget, som pære, vi skal have fat i her i midterkonsollen, og via radioen og sådan noget, og så skal vi prøve at se, om vi kan montere det herover. Så det er godt noget. Så der er fuld fart over feltet simpelthen, og vejret, det, altså, som I kan se, det er jo mega sol her. Jeg har jo glemt min svejshjelm, så det er sådan set lækkert nok. When you
Ja, der er jo nogen, der kalder det striben. Jeg kalder det linjen i struer. Bare se på grillen. Så har vi sagt farvel til Promic. Han skulle ned til lagen, men vi fik altså også brugt en 3-4 timer på at få skilten dele fra den gamle bil over i den nye her, og nu fungerer de ting bare. Så det er tusind mange tak til Promic for at ligge og køre den lille opvej. Lige nu skal vi lige ned og have lidt benzin på, og så må vi se, hvad det ellers bliver til resten af dagen. Det er ren afslappning. Yes, så er vi sådan set kommet hjem, og vi tog lige noget pizza slice for en gang skyld. Vi har fået hentet noget selvslæg og nogle chips og sådan noget, så vi skal simpelthen bare hygge her i aften. Det bliver skide godt. Men i hvert fald, bilen dernede, den kører som den skal, så det er super. Nu, Sabine her, hun klager lidt over, at hun ikke har det så godt, så vi skal lige pleje hende lidt, som man siger. Så det bliver skide godt. Og ja, så tror jeg også bare, at vi tager det stille og roligt og nyder, at det simpelthen er lørdag. Okay, før hen i den her video, der skal jeg 3D-printeren her. Der var den her 3D-printer i gang med at printe halvdelen af en kniv. Og det blev der simpelthen det her ud af. Men hvis der er sådan, I sådan kan se lidt på det, så er det sådan lidt... Den fejlede lidt i det, at den begyndte at flytte på selve printen på fladen, og det må den altså ikke. Det har jeg så prøvet at afhjælpe. Som I sikkert kan se her, så er der simpelthen kommet malertape på selve printfladen her. Og det skulle gerne gøre, at den stikker lidt mere på. Det her med malertape, det er et tip, som Promic han har givet mig. Og de gange, hvor der er sådan, at jeg har brugt det, så har det virket. Men i hvert fald, det der sådan har været problemet, det er, at der hvor den printer nu, der har den det sig med at løfte op. Jeg ved ikke, om det er en fejl i printeren eller hvad det er, men det er i hvert fald noget, jeg har døjet rigtig meget med. Men i hvert fald, nu er den i hvert fald rigtig godt i gang, og så må vi jo prøve at se, hvordan og hvorledes at det hele det kommer til at gå. Jeg regner lidt med her i fremtiden af den her YouTube-kanal, så vil jeg prøve at lege lidt med det her print her. Så hvis der er sådan lidt noget, I vil se, så skriv lige ned i kommentarerne, fordi så kan jeg nemlig printe nogle ting, eventuelt til noget giveaway, når der er sådan, at jeg spiller. Men nu må vi se, hvad det bliver til. Jeps! Min printer, den gjorde det igen. Den gjorde ligesom med, at den lige flytter den, så det vil sige, at den laver det bare ikke ordentligt. Hvis der er sådan, man kommer lidt tættere på, så kan I sikkert også godt se det i teksturen her, hvordan at det simpelthen bare har sejlet og gjort det grimt og alt muligt. Så det er lidt noget, skidt. Jeg havde faktisk ellers håbet på at kunne printe sådan en unboxing nu i dag. Men jeg må nok hellere lige sætte mig lidt mere ind i det, eventuelt bruge noget lim til at holde fast på, sådan så der sådan, den bliver på pladen, at den ikke bare river sig løs. Det er ved at være træls. Ellers kunne måske prøve en anden tegning. Hvem ved, men i hvert fald, jeg giver ikke op, men i aften, der gider jeg altså ikke mere. Det skulle jeg. Ellers, så ligger vi faktisk bare lige og ser lidt YouTube fra en englænder, som Sabrina er faldet over, og som vi finder meget underholdende. Så det bliver meget spændende. Jeg vil smide linken ned i beskrivelsen, så kan I selv tjekke ham ud. Det er meget med mad og sådan nogle ting, så det er faktisk meget, meget underligt at kigge på. Men i hvert fald, det er sådan set, hvad der foregår lige nu. Jeps, nu når det er sådan, at jeg har jeres opmærksomhed, så tænker jeg lidt på at snakke omkring den her fremtid, der er på den her kanal, som I sikkert har set. Her i 2018, så er det minimalt, hvad der sådan er blevet lagt op. Men det er også det, der sådan lidt er meningen, det er at fokusere lidt mere på vlogs og andre sjove sådan IRL-ting. Fordi gaming, det holder jeg mig lidt fra på YouTube. Kontra den tid, jeg lægger i det, så mange visninger får det ikke så meget mere. Så vil jeg hellere bruge tid på noget, der måske giver lidt mere visninger. Eller i hvert fald give det et forsøg. Og IRL-ting, det kan jeg ikke rigtig lave på Twitch, ligesom at jeg kan lave gaming på Twitch, hvis I sådan lidt forstår mig. Så derfor så forsøger jeg nogle ting, og I vil sikkert i den næste måneds tid nok se lidt forskelligt for mig af. Blandt andet så sådan noget som vlogs, der vil jeg stadigvæk, når det er sådan, at jeg vurderer, at nej, det er faktisk godt at lave en sjov vlog ud af det her, så vil jeg selvfølgelig gøre det. Ligesom i dag for eksempel, jeg regner ikke med, at jeg skal skille en bil fra hinanden for at sætte over en anden bil, så og gøre det hver weekend for eksempel. Ligesom til Jern e-sport, der regner også med at få lavet et eller andet sjovt
som der heller ikke sker hver dag. Og så lige nu, der her i aften, der har jeg faktisk bestilt nogle ting hjem, som vi skal prøve at kigge lidt på, så det kan jeg også glæde jer til. Og derudover, så i samarbejde med min kæreste, så brygger vi lidt på en serie, vi gerne vil lave, men det kommer vi til. Men jeg kan godt sige, at det bliver lidt sjovt. Det er ikke noget, I har set mig lave før i hvert fald. Og ja, så ellers, så giv den gas. Måske eventuelt prøve at få noget 3D-print med, hvis jeg kan få den til at printe ordentligt. Det er sådan lidt det, jeg sådan går og brygger lidt med. Dog, så bliver jeg jo nødt til, som I sikkert ved, at de her 37 timer, jeg skal have på mit arbejde, nok meget mere end 37 timer, det bliver jeg nødt til også at skulle passe. Så jeg skal lige have fundet på en måde, hvordan at jeg lige får det hele til at flytte sammen. Så lige nu og her, der kommer der ikke så meget mere aktivitet, men fremadrettet, der skulle der altså gerne komme meget mere aktivitet, end hvad der er lige nu. I hvert fald, nu er jeg over i sofaen og se noget film, og så vender vi jo nok til det. Ja, det var så den dag. Det var ikke fordi, at der skete så meget her til sidst. Vi tog bare lige en slapper. Det skal der altså også til en gang imellem. Og det show, vi lige fik set her med Jeff Dunham, det var sjovt. Det var godt lige. Så i hvert fald, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du gad at se med. Og husk nu, på Twitch, det er der, jeg er mest aktiv for tid. Og ja, så håber jeg ellers bare, at vi ses derude. Næste gang, folks. Hej!